Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen Fortnite med Nufi, og det gør vi unvaulted, og det er endelig kommet i duos, og det har jeg ventet lidt på, fordi selvom man godt kan vinde i squad, så synes jeg bare, det er sjovere at spille game-modet. Altså, det passer med, hvor mange man nu er. Så hvis man er solo, så er det rart at spille i solo. Det er duo, det er sjovere i duo. Hvis man er trio, squad. Ja, jeg kan godt bare sådan generelt, at man bare kunne vælge, men det kan man jo ikke, fordi jeg ved ikke, hvorfor man ikke kan. Jeg tænker, de har nok spillere til det. Hvis det bare er ét game over gang i stedet for to, man så kunne vælge. Men jeg prøvede lidt på det der Rift-trick. Og spoiler alert, det lykkedes ikke, fordi folk kunne ikke rundt i biler. Og så de gange, hvor jeg så folk i biler, så havde jeg ikke fået en Rift hele gamet. Så, ja, det må lykkes en anden gang. Måske, hvis det stadig virker. Det ved jeg ikke. Men ja, uanset hvad, dejlig game mode. Vi hygger os. Ja, lad os komme i gang. Flintmark. En scope der er, let's go. Det er altså, det kan noget. Jeg har fundet to six shooters, det kan altså ikke noget. Nej, det kan det ikke. Det er en combat det der. Det er nok næsten den shotgun man skal bruge. Det er en lever. Den er egentlig også okay. Det er helst en charge, tror jeg. Nej, det er en lever action rifle. Den er lort. Den er lort. Ja, men shotgun er vist okay. Wait, jeg kunne tænke sig, at folk de dør hurtigt. Jeg går, man skal lande et andet sted end Kencrops. Det må være imod lazy. Der ligger shotgun-skud. Er der så en shotgun ved siden af? Nej, jeg har fundet shotgun-skud tre gange allerede. En flint nok. Se, nu begynder det at blive svært nu. Jeg er en crossbow. Nu finder det. Der må du gerne få en crossbow. Værsgo. Tak. Jeg kan ikke lige finde det. Hvor fanden er det? Der skulle ikke kigge mere. Den går ind på smad. Den bliver nok smadret af porter for dig. Hvis jeg nu kan frem til at hoppe ind i vores spil. Vi hopper ud her. Jeg vil simpelthen frem til at hoppe ind. Alle svømmer væk. Kom nu her. Wait, jeg røvede bilen. Jeg kan ikke ramme med det lort her. Den er virkelig også lort. Kom med ind. Han er hvid. Oh shit. Han er hvid, sad ikke. Han er en bombgun. Han er nok. Okay, han er ikke en gamer. Jeg blev skudt et andet sted fra. Okay, hvorfor er jeg her med? Er der en busk? Det er nok ham, der skød mig. Egentlig. Busken okay, virker ikke. Kan den ikke bare stadig skyde gennem væggen eller næsten? Okay. Hvorfor, når han ikke holder den, så kan den. Jeg vil gerne en drum shotgun, jeg tror. Og selvom det måske... Wait, er det en bil? Der kører en bil, Luffy! De er på tanken. Jeg kører hen mod dem. Og så... Nej, de hoppede ud. Fuck. Ej, han hoppede ud! Nej! Jeg går med den anden. Er det bare én? Jeg tror kun, der var én. Ja. Piss! Jeg bruger lige chok. Okay. Nu siger man, han har en shotgun. Nej, correct. Tror jeg. Ej, det er den nu herfra. Skraldet en del. Det er jeg også. Det er du. Nu fedt! Nej, han rammer 90. Nej, det skal vi ikke snakke om. Han er deroppe. Han rammer 90. Jeg kan ikke markere ham. Han skyder mig. Han skader mig ingenting. Og det findes stadig skjold, selvfølgelig. Men, ved du fall damage? Ja, jeg glemte måske lige crouch, så jeg skulle skyde med min flint nok. Jeg havde lige glemt, der var en ting. Hvad spawner man så? Er det sådan en six shooter, jeg spawner med nu? Det kunne det meget vel være. Ej, der er selvfølgelig også normalt pistoler med i det også. Jeg tror, det er en normal pistol. Der er en lever action til. Ja, det er en normal pistol. Okay, det er bedre. En flint nok! Det kan ikke gå galt. nej. Skal lige huske. Crouch. Er ikke nogen skud? Hvorfor kan jeg ikke bygge? Wait. Så ryger jeg af. Nej, det tror jeg ikke, man gør. What? Ja, det er noget nyt. Og her ligger du meget fint. Jeg er good her. To! Nej! Fuck! Nej! Det glemte jeg alt om. Det glemte jeg også alt om. Shit. Hvad er det der for et våben? Det er den der fire shotgun. Den har bare kun et skud. Den blev. Yeah. Altså, der er også en anden i den. Det er rigtigt. Okay. Hvor er den anden? Den er parkour king. Over der. Jeg er blind. Sådan.
Jeg kan godt være god til parkour, men jeg kan ikke noget se noget. Du er ikke så god til at øjne. Det er også lort. Oh. Der er ikke nogen biler lige nu alligevel, jo. Kan jeg ikke gerne ind her? Har en charge, det er ikke så fedt. Jeg rendte ham lige med en trap, jo. Nå, okay. Så det vidste jeg godt. At han havde ellers et små... Han havde dobbelt heavy sniper. Nej, havde han ikke. Wait. Han havde bare to sniper. Han havde en heavy sniper og en bolt. Fair nok. Det var lort, ja, det var faktisk alle fire. Der var ikke meget spænding i dem. Fuck, ikke glad for retail overhovedet. What? No. The fuck? Jeg spændede også lige rundt, så der var bare ingen. Som i? Ja, faktisk ingen år. Altså, nej, altså det havde jeg godt nok ikke regnet med. Vi er de to eneste. Ja, okay, det havde jeg sgu ikke regnet med. Jeg ved godt, det kan være lazy, hvor man skal lidt mere populært, men jeg er ikke regnet med sådan her. Okay, du vil bare lande steder over, at ja. Der ikke er folk, hva'? Sådan er det, ja. Okay, der er nogen, der kaster stinks efter mig. Jeg kan ikke se noget nu. Held og lykke med de smokes der. Tak. Jeg fandt noget, hvad var det? Border Fortress, let's go. Hvad var det, der våben? Fuck, det er svært det her jo. Det er bare lige 6 shooter. Okay. Det er ikke stinks kun. Smokes. Sagde jeg stinks. Nå. Ja. Var det dig, der kastede med mig? Ja. Jeg troede der var en anden. Nå, okay, så okay. Kom igen. Men kunne ved du hvad, jeg synes det er lidt scam. Jeg fandt en jetpack. Her stinks. Wee. Jeg synes godt, de kunne rotere lidt på altså, item noget oftere. Og sådan noget som det her, når jeg gør, det er jo ikke jul, men altså, der er mange af de her items, de kunne da være sjovt nok bare lige have sådan et par uger. 6 shooter til gengæld, den skal bare fuck af. Men er det den der mega OP en derovre i... Nej. Nu hver gang jeg hopper, så hiver jeg den der, fordi at jeg har jo... What? Dem tager jeg lige med. Der er 0 fjol i. Okay. Den her. Der er så mange biler, der spørger mig 0 fjol i der. Det forstår jeg ikke, hvorfor. Men det virker ikke, som om der er nogen, der er låst. Det går over, det er dem, der kunne have været låst. Ja, det burde være låst, ja. Men lige her er alle jo låst. Ja, det er lidt det. Jeg føler mig som sådan en, hvad hedder det, fra Monsters Inc. Havde de ikke sådan en på ryggen, når de sådan skulle ind og suge skrig ud? Jo, det er rigtigt. Så kan det være ham der, hvad hedder han? Ham der, Mike? Den, ja, men ikke en af de gode. Ham der, den lille af der. Nå, ham der slange. Ja, ja, nemlig. Ja, hvad fanden hedder hans? Ellers, det er jo mere en sådan slok eller et eller andet. Ja. Yeah. En nok. Du er farlig kran? Ja, hun stod lidt for meget stille. Det er biler, den er i gang. Ja, der er en dernede. Åh, helvede. Og hun har fire trap her, what? Den kan man ikke se. Hvorfor kan man ikke se fire trap? Hvad fanden er det for noget? Oh my god! Nice. Kan den ikke snart smadre den fucking bil? Hvad sker der nu? Okay, så. Der var en usynlig fire trap inde i en væg. Oh fuck. Jo, hvad er det for langt? Wait! Okay. Oj, det er faktisk smart. Ej, fuck! Jeg ved med at tænke, at man er udødelig med det her, men det er man overhovedet ikke. Man er meget sårbar. Noget siger mig, at det var, jeg tog en bedre løsning der. Ja, det gjorde du. Der er nogen hernede. Han er... død. Et no-scope. Det er så... Ej, hunting rifle, den er så dejlig til no-scope med. Det er bare den bedste sniper, sådan noget. Det er faktisk bare rart at have en sniper igen. Det er chok til dig. Kom igen. Jeg skal lige... Fuck Neo. Det er godt fedt, hvis du så i chatten sådan... No-scoped a chicken. Det ville gå ud eller andet. Ja, ville det.
Åh nej, jeg kom lige på den forkerte side af stormen, det kan du også. Vi skulle aldrig reloade. Jeg kan komme ud af den. Jeg har en bandagebazooka. Protection! Jeg hellere have den. Vil man hellere have den der eller en quarter launcher? Det er ingen idé. Jeg har lige kastet protection. Chok, mand. Man kan stoke dem her også. Man kan også dø af dem. Det skal nok lade. Ja, det kan man. Det kunne være fedt, hvis en stormflip der, den flippede hele mappet storm. Det er sådan en Uno reverse card. Det ville fandme være voldsomt. Ja, jeg prøver at få brugt. No scope med Neem, han døde ikke. Det var ikke rom. Han falder ned. Er han også? Åh, jeg elsker hunting rifle. Han har en rift. Oh, yeah. Det er jo zonen. Hvis jeg nu kører den her over til ham, tror jeg, jeg kan få ham til at sætte sig ind i den. Åh, guld minigun. Tror jeg ikke. Jo, jo, det er lige. Han vil rigtig gerne vinde, tror jeg. Ja, lidt. Du kan lige sætte dig ind. Ind! Han er correct. Jeg vil ikke gå ind, Nofi. Så finder jeg lige en bil med til ham. Nofi, don't die, okay? Nu får jeg sat one shot. Jeg sat no die. Ja, men. Kan han sætte sig ikke i en bil? Hvorfor skulle han sætte sig ind i en bil, mate? Det ved jeg da ikke. Selvfølgelig sætter han sig ikke i en bil. Ej, ser vi jo nu, fedt om det. Og wait, let's. Prøv at sætte ind i den nu. Prøv at sætte, når gamen er slut. I'm out. Wait, hvor er du henne? Meget op i luften. Åh, okay. Okay, så det virker nok stadigvæk. Det er jo godt. Ja. Ej, det var jo lidt en anden gang der, han ikke lige nåede at hoppe sig ud. Jeg kunne finde noget dansk. Lige hoppe ud. Åh, oh, det er jo helt. Oh shit. Den tager du, den der. Chok, chok. Så løber jeg lige ind til Mr. Jonna. Jeg kan altså ind i en bil nu, Uffi. Det havde jo været perfekt. Hvor han er her, eller hvad? Wait, det er lækker lidt lige nu. Wait. Ja, han har lavet der. Fuck, det er det. Ja, holy shit. Det er vores taxa, det her nu. Fuck! Kom på den taxa. Det er ikke også på den taxa. Nej. Jeg vil se sådan en ulve, der bare kommer flyvende op. Jamen, det er helt væk, det her. Ja, der er ellers folk i biler herinde. Hvorfor der ikke, jeg ikke lige har en rift? Sorry. Oh, hello. Kommer nu, kvinder. Hvordan nu, Fie? Så sætter jeg mig ind i bilen, så går musikken ud. Men da jeg stod lige ved siden af, så var den der. Jeg er nok en. Var det dem, der lavede porter for? Ja, jeg er nok en. Det var ikke normalt, at det der. Hvor fanden er folk her? Har du droppet dem alle? Nej, der er flere nu, tror jeg. Wait, kan man op? Og nu, jeg skal se, om man kan upgrade. Man kan ikke upgrade dem. Piss! Hvad skal jeg tage op? Jeg kan ikke samle noget op fra jorden herinde. Der er ikke noget. Hvad er det? Hvad mener du? Du ser syg. Du hallucinerer. Kan du ikke se, at jeg pinger noget her? Der er en pistol, den kan jeg se. Der er ikke andet end pistoler. Nej, jeg kan ikke se det andet, jeg pinger lige sådan. Jeg kan se pinget, men der er ikke noget. Jeg kan heller ikke smadre... Kønne? Ja, nu fik... Åh nej. Hvad er det her? Hvad er der her? Hvad er der lige her? Der er en træramp. Ja, den kunne jeg heller ikke smadre. Nu er der en anden ramp endnu. What the... Har du det godt, Nufi? Han piger ikke lige med. Ja, det gør han. Følg gør han det. Hvad fanden er det? Hvem er det, der spiller trommer? Når det er et boldrock, eller? Der er en rift! I want... Skønne! Ja. Det er en guldhunting rifle. Jeg tror jeg nok, det er. En, der er ved mig. Nej, det er det ikke. Det er ikke en hund. For... Ja, kom. Hvid. Død. Nice. Åh, Skønne, jeg riffer. Jeg var i edit zone. Kan du... Åh. Yeah, sorry. Edit zone. Nej. Jamen, jeg prøvede edit, og så kunne jeg ikke komme ud af det der edit-ting der. Nå. Jeg har ikke været match. Jeg skal godt skudte til så. Dang it. Ej, han er for meget liv i mellemtiden.
Er du good? Jeg skulle ikke have været lige der. Jeg har en scope revolver, og der var en, der rushede mig med en drum shotgun. Nej, det var bjørn mere. Fuck. Han er FK her med. Ja, han er FK. Fuck. Okay. Wrecked. Fed. Fucking hell. Der er der gang i den da. Hold da op. Han død. Jeg har da stået herovre og snipet. En gang til. Der er våbnet frem, han bliver lidt forvirret. Ham der stak af i båden før. Han er der, det er ham. Nej, han sidder så herfra. Ja, okay, det er selvfølgelig. Han ramte 132, ham det. Han sniper videre. Hvor er han henne? Han er lige nede øst. Det er ham i samme skin. Og han løber ikke rundt med en bandage på suge. Nej, han er grebet. Øj, han er bedre end mig. 12. Ja, reload dig lige. Hvad han er på? Hej. Ej, du var lidt mere kød. Der skulle du have hoppet af og brugt din rift. Ja, det... hvis jeg havde en rift nu, vi! Der er ikke nogen rift. Er der et chok der? What the fuck? Oh fucking hell, mand. Fuck off, Kranz. Fucking Ninja Raptor. Kan du ikke bare med? Ja, nok ham den ene. Nå, okay, så skal jeg bare komme med, ja. Husken virkede ikke igen. Det kan jeg. Og han derop. Kom med fra den anden side. Han ramte mig lige med en lidt nok. Jamen, så er det da godt, at jeg lige kom hele vejen herop. Det var godt. God stil. Jeg går til droppet. Ikke må du også gøre. Hoppebold, skulle jeg til at sige. Ved nok, hoppebold. Fucking hell. Han er en gamer, mere. Han død. Not so much gamer. Han skulle tro, vi spiller solid golden ufi. Ikke for mit slut. Ja, kun guld våben. Og så sløbs. Men til gengæld laver jeg hovedspring i din Samsen. Det er der sidder en her! What the fuck? Hvorfor fuck, den er mærkelig, den er chok... Nå, det er fordi, jeg kan reloade. Wait, er det... Nej, det var så dybt her. Nej, men jeg ved ikke, hvad han lavede. For jeg kunne se hans hoved, men jeg ved ikke, om han sådan... For der var nogle gange, hvor jeg ikke kunne se hovedet. Jeg kunne give ham sådan en rift-tur også, selvom jeg ikke har nogen bil. What launcher only challenge? Det var meget risky, det der. Okay, så eksplosioner sætter også ild til ting. Nej, han havde den der. Nå. Som han skød med. Den. Okay, du kan ikke se markeringer, Per. Den der shotgun, der siger, som ild nu siger. Jeg ved ikke, hvad siger ild. Det er en slange. Jeg ved ikke, hvad siger ild. Jamen, jeg tror, det er derovre. Ja.